Hvad fanden er det, der ringer på nu? Godmorgen. Godmorgen. Nej, du må ikke lide det, Tak. Altså, hvem har også plantet den fjernbetjening foran min dør? Den kan jeg uden ting. Stop tiden! Nej, nu skal jeg ikke lege med den her. Min egen Tesla. Så kammerat, så det ud. Hvad er min cola? Det er med mig fedt at køre i sådan en Tesla her. Ah, så stærkt kan den køre. Hej, hvad sker der? Hallo? Okay. Ej, hvor mærkeligt. Hvor er jeg henne?